2020, og velkommen til Pixel Minecraft 2. Som I kan se, så har jeg bygget mit hus færdigt, og så har jeg også fået PC'er, og det er min Pokémon. Og ja, så har jeg givet den her et navn, som jeg var sikker på, at den skulle hedde King Kong. Så, men mine andre Pokémon skal jo også have et navn, og det skal I jo bestemme. Så håber I vælger et eller andet godt navn. Det er godt til. Så I kan se, så har jeg også fået en farm. Og jeg har også gjort det herinde. Og man kan dobbelt jump til højt op. Og så har jeg også købt Pokeballs. Det er godt. Yeah. Og min Charmeleon er udviklet. Det er godt. Oj, men hvor den fed. Håber I vælger en navn til. Og ja, så skal vi bare i gang. Dick. Øj, jeg blev i hvert fald træt af den der Dickle-sang. Dicklet. Men Do what? ja, jeg fik uld. Do what? Big. Den der, han har jeg klaret. Den der, han har jeg klaret. Vent. Nå, jeg skal ud på eventyr. Så bliver det sådan her. Sådan der. Jeg er herude nu. Nå. Men så er det bare fremad. Nå. Ja. Men det er sådan her, det bliver. Jeg går ud og finder Pokémon og træner min King Kong indtil den bliver level op. Så her så må der rigtig gerne være en Pokémon i nærheden. Som den der. Nå, ingenting. Så skal min King Kong ud. Så bruger jeg bare det her. Som I kan se, så har jeg en effekt. Og jeg begyndte i går. Så derfor ikke derfor, men jeg fandt King Kong her, som jeg har valgt den skal hedde, som den hedder Monferno. Den fandt jeg et eller andet sted. Ui, det lægger for mig. Sådan der. Ui. Ui, jeg lægger. Oj. Men lige. Sådan der. Og så er det bare fremad. Og det bliver nok i næste episode, at jeg bygger en healer. Ellers er det der allerede, når jeg optager igen. Så. Nå, men jeg smutter til spawn igen. Som I kan se, så rører man forskellige veje. Når jeg lige kommer her. Kan I se? Sådan der. Så er jeg forskellig. Det var her, hvor jeg fandt King Kong. Sådan lige der. Eller, det er nok ikke det samme område, men
Sådan cirka. Håber I finder nogle gode navne til dem. Det blev jeres opgave. Så. Undtagen lige at finde navn til King Kong. Så. Og jeg fangede også denne her. Sådan en lille en. Nej, du blev her. Se, der er den. Den skal jeg også have fundet en god navn til. Den skal være. Jeg tager en af de fedeste navn til den. Og så har jeg også fanget den der. Der. Den skal jeg også have fundet en rigtig god navn. Sådan set så skal jeg få noget navn til alle undtagen min King Kong. Og jeg smutter lige home. Efter et PC. Men. Sådan der. Nå, men det er så det jeg vil. Og så ligger der pokeballs rundt omkring. Og en fighting egg. Så bare den der, og så den der. Så, det var det. Det var sådan set bare det, som jeg vil fortælle jer. Så skal vi bare få... Hey, er det der ikke en røfle? Jo. Den skal vi kæmpe mod. Og måske fange, for den er level 52. Den udvikler om 2 level. Der, og så tager vi den der. Vi fanger den ikke. Vi giver bare King Kong nogle levels. Hvad? King Kong kom ikke level. Og hvis I kan se, så er den stor. Jeg mener nok, den var giant eller gigant. Ja, giant. Så. Det var en svamp. Lige der. En dejlig svamp. Nå. Men. Og så har jeg også fundet, hvor man kan få de legendariske fugle. Du ved, Zapdos og okay, ild og vandfuglen og lyden har jeg ikke helt fundet endnu. Men jeg har fundet, hvor man kan få dem fra. Du ved, deres portaldims. Der skal man lige kunne se, om den er der eller ej. Så vi lige sådan der. En Ponyberry. Så lige, så fangede jeg også den der. Den der har jeg, de der har jeg lige fanget. Dem der har jeg lige. Den der fandt jeg en fossil. Og se, Teddy. Og så har jeg også fundet en Raichu.